Og så slog livet ned. I foråret 1964 vendte den engelske beatbølge med grupperne fra Liverpool op og ned på alt pop- og rockmusik, også på den danske scene. Slipsene og de hvide skjorter blev hængt bort endnu hurtigere end håret kunne få lov til at gro. Alle efterlignede det største popnavn verden nogensinde har set, The Beatles, der den 4. juni 1964 gæstede Danmark. Yes, they did.